Som klatrer skal jeg både have styrke og teknik, mod på at arbejde i højderne, en god stil og ikke mindst styr på sikkerhed. Det samme gælder for mit job som blikkenslager. Her arbejder jeg på byens tage og facader, sikrer bygninger mod vejr og vind og kombinerer klassisk håndværk med moderne teknik og materialer. De opgaver, vi udfører, er langtidsholdbare, ligesom blikkenslagerfaget, der er et af Danmarks ældste. Vi skaber flotte facader, tage og tagrender, vi beklæder kviste og tagvinduer. Vi lægger moderne tage med integrerede solceller og meget mere. Uanset om du er på klatrevæggen eller er på arbejde, skal du bruge både hænderne og hovedet. Arbejdet kræver 100% fokus på opgaven og selvfølgelig på sikkerhed. Blikkenslagerne er ekspert i materialer som kobber, zink og naturskifer. Vi ved, hvordan de reagerer på forskellige vejr- og vindforhold og rådgiver kunder om materialer og tekniske og smukke løsninger. Vi bruger moderne tekniske hjælpemidler, for eksempel iPad og CNC-maskiner. Men selve arbejdet med de håndværksmæssige finesser foregår på bygninger rundt om i landet. Lige fra parcelhuse, kirker og museer til helt store moderne lejligheds- og erhvervsbygninger. Vil du være med til at føre vores stolte traditioner videre og sætte dit præg på fremtidens energieffektive byggeri? Så vi blikkenslager